bered jer på en enestående oplevelse. Enestående, fordi det er første og eneste gang, at Rødstrømmerkoret her vil fremføre en sang. Det er første og sidste gang. Ja, første og sidste gang, ja. Ja. Det er godt. Er vi klar igen? Ja. Vi rev vores sender en Hilsen her til Hanne og Erik, som vi har kendt. I 52 blev de født engang. De fejrer de nu med en lille sang. La la